Goddag og velkommen til mit show. Jeg er Dr. Fed, og vi skal i dag snakke med en person, som har en meget interessant hobby. Velkommen til Lars Hansen. Jo tak. Lige på min agent. Jo, bevares. Hvad er det, du gemmer under trøjen, Lars? Det er min hemmelighed. Okay, kan du fortælle os lidt mere om den? Det er gummiskedelamper. Hvad er de lavet af? Ja. Hvad? Ja. Hvad er dine gummiskedelamper lavet af, Lars? Jo. Ja. Du kan se den her. Ja, den er flot. Det ligner bare en normal lampe. Men du skal så smerte. Den er noget andet. I kan selv gætte, hvad det er. Det er klove på en hjort. Og så er der lavet sådan en lille hul her. Det er ikke til at tage pæren i. Det er til at tage sådan en fedtet penis ind. Er det under en gummiskide? Lampe. Ja. Men det ser ud som den der lampe lavet af glas. Den er glas, ja. Ja. Sådan en gummiskide. Det er bare gummiskedelampe. Okay. Og som tak for din intervision til mig fra til showet, Ja? vil jeg give dig den første fødte skedelampe. Gummiskedelampe. Tak skal du have. Jeg er meget glad for gummiskide. Du får en dag. Nå. Okay. Nå, men er det tid til, at jeg smutter? Du må da gerne blive. Næh. For jeg skal have noget kl. 12. Hvad er klokken? 7. Ja. Ej, jeg skal ikke kl. 12. Okay, men Så smutter jeg bare med den her. gummiskidelampe. Gummiskedelampe. Ja, her. Tak skal du have, Lars. Farvel, Lars. Og tak for jer. Ja, tak for i aften. Selv tak.